navn er Magnus. Mit navn er Morten. Mit navn er Søren. Venner sidder her tydeligt, og mener, at han er overhovedet ikke det, han har, hvad der foregår uden for vejret. Magnus er lort. Vi går op ad trappen til, hvor Magnus han ligger nu. Ja. Og vi finder Magnus, hvor vi altid finder Magnus. Vi finder ham i hans seng. Der ligger Magnus. Magnus, vi skal arbejde nu. Magnus! Magnus, vi skal arbejde nu. Så står vi op, Magnus. Så skal vi arbejde. Magnus, vi skal op nu, Magnus. Så skal vi op. Ja. Så skal vi op. Ja. Magnus er vågen. Vi har fundet Magnus. Hvilken stor dag for alle os andre.